præsentere formanden for Fremskridtspartiet, der også lige har et par ord at sige til os i dag. Værsgo. Ja, tak skal I have. Det er en kold vind, der blæser over os. Man kan sige... Nå, skal jeg tale i mikrofonen? Ja, det skal jeg. Altså, jeg tænkte, der gik det om. Her gik vi alle sammen. Jeg skal genere nogen, der er blevet oppe i årene. Jeg synes, det er flot. Der kommer ældre mennesker, der vil gå i det her kul og gå for sådan en sag. Jeg synes, det er fantastisk, at de gør det. Men jeg synes, det er trist, at vi har et land, hvor man går, og man skal være beskyttet af politi, for at man kan gå rundt i gaderne. Ja. Det er trist i Grundtvigs færreland. Jeg har været en af dem, der normalt, altså, jeg sad i Folketinget i 7 år, og en af dem, der har gået rundt og demonstreret, der har altid sagt min mening, hvad jeg mener og tænkte. Men jeg synes, det er trist, at der skal bruges så mange ressourcer på at beskytte de grundlovssikrede rettigheder, vi har i Danmark. Det er trist, det skal koste så mange penge. Jeg synes, det er flot, det stykke af politiet gør her, men det koster alt for mange penge. Og det er små ting i forhold til, hvad alt det andet koster. Vi ser politiets efterretningstjenester, og hvad der heller skal bruges på de her ting, som vi omtaler. Jamen altså, der skal bruges enorme ressourcer. Og det er det, som man hører, det der ser i Folketinget, de siger, det er det, de for eksempel de konservative siger nu her. Ja, politiet skal have flere ressourcer. Det har altid været det, i stedet for at tage fat om ordens råd og sige, der er nogle ting, vi skal have ryddet op i. Og det er vi simpelthen nødt til, uanset om vi kan lide det eller ej, i stedet for at invitere folk ind i vores hus, og så bagefter, så giver vi dem dansk statsborgerskab, hvorefter at vi ikke kan sige fra igen. Jeg synes, det er frygteligt, at vi hjælper folk. Det skal vi da gøre. Vi skal hjælpe folk både her og der. Vi skal også hjælpe. Kommer der nogen til mit hus og vil hjælpe, så vil jeg gerne hjælpe dem. Men det er det samme som at sige, at vi kan bo her altid. Og så giver dem dansk statsborgerskab. Vi kan aldrig slippe af med dem igen. Det er jo horribelt, altså at vi gør det. At vi sørger for at hjælpe de flygtninge, eller såkaldte flygtninge, i nærområderne. De har meget større relationer til deres naboer derhjemme i de arabiske lande, som de har til os, og som de nogensinde får. Og derfor vil jeg da gerne være med til, at hvis jeg sagde i Folketinget, så vil jeg gerne være med til at bruge ressourcer på at hjælpe dem i nærområderne. Og dem, der kommer til Danmark, det er først, de skal have vide, når de kommer. Jamen, vi vil hjælpe jer, men I får aldrig dansk statsborgerskab, og I skal hjem så hurtigt som muligt. For at hjælpe jeres egen befolkning derhjemme. Det er sådan, det er. Bravo! Og det er helt noget med racisme at gøre. Eller noget, der minder om det. Jeg har aldrig været den i min tid, der har skældt ud på pressen. Selvom man samtidig måske følt for vi har pressefrihed, vi har ytringsfrihed, men det er virkelig noget, der er under pres. Og derfor forstår jeg den måde pressen, de behandler jer på, dem der er medlem af SIRT, og også mig en gang imellem. Det forstår man vil være bekendt, fordi det er jo pressen, det er den pressefrihed, det er den ytringsfrihed, vi har haft igennem Danmark igennem 100 år, vi skal værne om. Det er den, der virkelig kommer under pres i de kommende år, og det er den jo allerede voldsomt under pres, og det er jo hyggeligt at tænke over, det er der mange, men vi er jo mange som den. Vi lige er nødt. Jeg behøver heller at stå her nu. Jeg kunne lige så blive hjemme nu. Jeg er pensionist, det kan jeg nemt gøre, og lever et trygt liv også, uden at blande mig i det her. Men jeg synes, der er mange flere, der bruger at gå ud og blande sig. Jeg kan ikke lade være med at sige nu her kort igen. Jeg kan huske, dengang jeg var i Folketinget. Der gik jeg tit rundt om Christiansborg en søndag. Så mødte jeg folk udefra. Ja, der har brevlæggen hjemme i mine papirer stadigvæk. Det var folk fra Australien. Det var langt hen, de ikke så på Folketinget. Så sagde jeg til dem, nå, vil I gerne ind og se Folketinget? Så jeg til sådan et par mennesker, der gik der og sagde, jamen kan du godt komme ind og se det? Ja, det kan I bare gå med mig. Det var sådan en brundlokal over for Vestjylland. Jamen det kan jeg da. Og hvis de rundt på Christiansborg, de var dybt benovet over det. I dag der er Folketinget mere lukket som en lufthavn. Og det er utroligt, dem der selv ser i Folketinget, at de beskytter sig selv på den måde, mens vi andre, vi må gå herude og kæmpe med problemer dag efter dag. Lige præcis. Det kan jeg undre. Det undrer mig meget, at Folketinget er sådan en fæstning. Det er kun blevet værd. Altså, det undrer mig virkelig. Og så samtidig så skal vi til, at de står og sige, at det er nærmest en kulturberigelse og snakke om integration. Det er jo hyggeligt at se, men altså, der er noget ved det andet og sige fra, og så se, om folk de vil ændre det. Og det gør de altså ved. I hvert fald kan jeg sige, ligesom det er, Fremskridtspartiet starter underskriftsindsamling, så snart det bliver digitaliseret og gjort nemmere og samle i underskrifter, og så stiller vi op, og vi åbner også for andre mindre partier,
som der gerne vil stille op til Folketinget. Ligesom Fremskridtspartiet gjorde, da Fremskridtspartiet startede først i 70'erne. Der var der 3-4 andre partier, der fik lov til at stå på Fremskridtspartiets liste, og det vil vi også åbne for. Det er klart, vi vil. Selvfølgelig vil vi det, for vi er nødt til at holde sammen. Tak skal I have. Tusind tak. Og et af de partier der så stiller op ind under det er så blandt andet SIRT. Så vi bliver også at finde på den liste. Vi er nogle af de folk, der vil gå hele vejen, og som vil stemmes ind. Og når vi bliver stemt ind, så tro det vi lover, det holder vi. Fordi dem, der ikke vil Danmark, de skal ud. Og det er nu. Det er imamerne, der prædiker had imod Danmark. Det er 14 forskellige moskéer blev spurgt, om de vil tage afstand fra Islamisk Stat. 12 af dem nægtede det. Der var 2, der tog afstand fra Islamisk Stat. Vi har ikke noget at have dem til at blive her i det her land for. De skal ud. Det skal være ligesom i gamle dage, hvor der var nogen i de forskellige landsbyer, der ikke ville indordne sig under samfundet og ikke lavede andet end tyveri og stjæl. De blev smidt ud af det samfund. De blev udstødt af det samfund. Og det er det, der skal til at ske nu. Det er det, der skal til. Og derfor skal vi stå sammen nu. Og vi er få lige nu. Der er vi få mennesker, der står her. Men vi ved godt, hvem det er, vi repræsenterer. Vi repræsenterer hovedparten af Danmarks befolkning, og det ved vi. Derfor er det så, fortsæt nu, gå hjem og så tal med jeres venner, jeres familie, og I skal være påholdt, fordi det her, det er jeres børn og børnebørns fremtid, det her, det drejer sig om. Hvis vi ikke får stoppet det her i løbet af et par år, så er det for sent. Fordi allerede nu ser vi den enorme ressourcer, der skal bruges på at passe på vores lille demonstration i dag. Det tydeliggør alt det, vi siger. Det tydeliggør det. Så derfor, gå hjem og arbejde på Facebook. Spred vores næste demonstration i Kolding. Tal med jeres venner og kom videre, fordi nu skal der ske noget. Jeg ved godt, at der er mange, der har sagt, at vi kommer, når det bliver bedre vejr, Anders. Men ved du hvad? Danmark er i fare, og der er ikke noget, der hedder godt vejr, dårligt vejr. Der er kun dårlig påklædning. Intet andet. Og så må man stå op for Danmark. Godt. Jeg takker jer. Skal vi synge sang her bagefter?